Hej derude, Miguel her. Jeg tænkte, at jeg ville prøve at snakke om noget i dag, som egentlig går meget godt hånd i hånd med vores livsstilsfilosofier. De her 10, som Henrik de har lavet, som er nogle af dem lægger gratis op, og andre dem kan I finde inde i vores inden, hvis I har et abonnement. Men det, jeg egentlig gerne vil snakke om i dag, det er egentlig tilvalg, fravalg og kontinuerlighed. Fordi vi har fået rigtig mange nye medlemmer. Og det er super dejligt, og mange af jer, I skal til at være hundeejere for første gang. Nogle af jer har haft hund for lang tid siden, og ligesom har prøvet det rigtig mange gange, men måske bare vil gerne prøve at gøre det på en anderledes måde. Og så er der så nogle af jer, som endnu ikke har fået hund, men måske venter og egentlig gerne vil være lidt i forkøbet og se nogle af alle vores videoer. Sådan så når I endelig får et hund hjem, så er I simpelthen klar til at gøre det rigtigt til at starte med. Og det er sjovt at sige rigtigt til at starte med, fordi vi har selvfølgelig en måde og en filosofi og en metode bag, som vi har udviklet, som vi synes virker rigtig godt. Men vores metode går egentlig ud til de 90%, som gerne bare vil have en, eller bare, men godt kunne tænke sig en høflig familiehund. Og vi er ikke de sidste 10%, som skal have en agility-hund, eller skal have en eller anden hardcore politihund, der kan gøre noget. Jo, vores træning kan gå ind og løse nogle udfordringer og nogle problematikker, men helt banalt set, så er vores hundetræning til den familie, som egentlig bare kunne tænke sig en høflig familiehund. Og så tilbage igen. Er der en rigtig måde at gøre det på? Nej. Er der forkerte måder at gøre det på? Ja, du skal ikke slå hunden, du skal ikke skubbe til den, du skal ikke råbe af den, du skal ikke... Alle de her ting, som giver sig selv, det er selvfølgelig forkert at gøre. Men er der så ligesom en rigtig måde, og man kan sige, der er måske noget, der er mere rigtigt end andre. Og det er måske lidt kontroversielt at sige, men den rigtige måde er jo den, som får os i mål, kan man sige. Og den, som vi kan holde ved lige, altså kontinuerlighed. Så hvis vi igen lige bakker tilbage. Dem, vi får rigtig mange henvendelser på folk, som spørger, jeg har lige fået en hund, den er 8 uger, 10 uger, 12 uger, og den er simpelthen så sød, og den sødeste i verden, og jeg vil gerne bruge al min tid sammen med den, og jeg vil også gerne gå tur med den hele tiden, og ud i parken, og hvad skal jeg gøre? Og det kan jeg sagtens forstå, eller det kan vi sagtens forstå. Og prøv at høre, det er ligesom at få en lille baby jo, altså den er jo super sød, og det bliver nok aldrig sødere, end den er lige nu. Baby er godt måske, men det er selvfølgelig en personlig mening, men hundevalpe, altså der er jo næsten ikke noget sødere her i verden end en sød lille hundevalp. Og det er klart, jeg ville selvfølgelig også godt have lyst til, hvis jeg skulle have en ny hund, og være sammen med den hele tiden. Men her der tager man så igen nogle tilvalg og nogle fravalg. Vi anbefaler selvfølgelig socialisering, det gør vi. Men hvis man skal gøre det rigtigt, så skal man også have stimuleret hunden ordentligt, og det vil sige, at vi skal ikke have overstimuleret hunden. Hvis du går ned med din 8 uger, 10 ugers valg og forventer, at du kan gå en halv time til en time, det kan du måske, lad os bare antage det, men som oftest, så vil der være blade, der vil være andre hunde, der vil være andre mennesker, der vil være vand, der vil være vind, der vil være det ene eller andet, som egentlig er med til at overstimulere din hund. Og så kan det være, at du pludselig gerne vil træne, mens du udgår, men hunden er simpelthen et helt andet sted. Top of mind, det er virkelig vigtigt. Det kan også være, at du bare er sindssygt glad, og du er et andet sted. Du er ikke i træningsmode, men du egentlig er ude i, at du bare vil være sammen med din hund. Og det er også super fint. Men man skal bare vide, at hvis man har tilmeldt sig vores hundtræning, og har set de 10 livsstilsfilosofier, de 10 grundregler, og så er begyndt på de 6 basale øvelser. Hvis man tager dem slavisk og egentlig træner det, så kommer du måske hurtigere i mål, end du vil gøre, hvis du nu bare tager noget af det til dig. Og det er jo også helt fint. Fordi det allervigtigste, det allervigtigste, er jo det, du kan blive ved med at gøre, altså kontinuerlighed. Ligesom en diæt for eksempel, hvis du er overvægtig, eller du gerne vil op i vægt, eller du vil løbe maraton, eller whatever, så er det jo ikke de 2 uger, hvor du sulter dig selv. Og ja, så mister du måske, lad os bare sige, du taber 10 kilo på 2 uger, 5 kilo, whatever. Men du kan jo ikke blive ved med at sulte dig selv. Efter de 2 uger, så har du det både skidt i hjernen og både skidt med alt muligt andet. Du går sulten, du er sur, du er tvær, det går dårligt på arbejde, din kone begynder at hade dig, og dine børn altså, siger, far, du ligner en tumpe. Altså.
Så det er jo ikke særlig smart. Og det samme er det jo med hundetræning. Og så med alt andet her i verden. Det du kan blive ved med at gøre. Så vil jeg sige, det kan godt være, at du ikke kan træne efter Dorgårdsgårds metoder hver eneste dag. Jamen det, altså, det er fint. Eller også så kan du, men det kan godt være, at du ikke kan have en halv time eller en time. Jamen så brug 10 minutter her, 10 minutter der, altså 5 minutter. Det behøver ikke være meget mere. Det kan også være de her små roøvelser, som er med til at få dig frem. Fordi det er mere det, altså, men omvendt igen, hvis vi skal tilbage til og fravalg. Så hvis du vælger at investere den tid, som det skal bruges på at komme i gang, så har du hjulpet dig selv på den lange bane. Det er måske ikke lige så sjovt, at du ikke kan være super gode venner med din hundevalp og alt muligt andet lige til at starte med, fordi at du skal være stringent, eller du måske skal prøve at køre efter nogle af vores principper. Men i stedet, så hvis du gør det de første måned eller to, jamen så vil du have meget nemmere med alt det andet. Så det er jo et tilvalg og et fravalg. Fravalget her er jo så, at man vælger at lave en blanding, lidt hygge og lidt stringent, altså lidt træning, hvis man ikke lyder forkert at kalde det stringent, men lidt, altså lidt fokuseret træning og lidt hygge. Jamen, I skal nok nå herover på et eller andet tidspunkt, men bare ikke så hurtigt, som hvis I har kørt fuldt fokuseret. Så igen, tilvalg og fravalg. Og man skal leve med det hele. Hele livet er tilvalg og fravalg, som Anders Madsen engang sagde. Du behøver ikke gå på arbejde. Jo, det skal du, fordi ellers så får du ikke nogen penge. Præcis. Et tilvalg og et fravalg. Hvis du ikke tjener nogen penge, så kan du ikke få noget mad. Hvis du ikke kan få noget mad på et eller andet tidspunkt, så dør du. Så derfor vælger de fleste af os at gå på arbejde. Det sagde Anders Madsen. Og sådan er det de fleste ting her i livet. Så det er selvfølgelig lidt en rodebutik. Men ikke det, jeg blot vil sige med det hele, det var. Der er ikke nødvendigvis en 100% rigtig måde at gøre det på. Det man får hos Dorgårdsgården, det er en masse redskaber, en masse tankefilosofier faktisk, og en masse gode tricks til, hvordan du kan få en høflig familiehund. På, hvad kan man sige, enten så kan du bare følge vores program og vores metode fuldt ud, så er jeg næsten sikker på, at du nok skal komme i mål. Eller også så kan du, hvis du selv har haft hund længe, og du har fundet nogle ting, der fungerer for dig, så tag det, du synes, der lyder smart, og så det, du ikke synes, lyder smart, jamen så lad det være. Og så er jeg sikker på, at du også nok skal komme i mål. Så det er ikke, man behøver ikke at være så stringent med det hele, hvis man bare kan holde det ved lige og sørge for at gøre noget kontinuerligt. Det kræver selvfølgelig, at du gør noget kontinuerligt. Du kan ikke bare lade helt være, og så bare sige, nå ja, det kommer nok en dag. Ja, fordi jo længere tid, du så venter, jo sværere vil du så have det, og så er det så også nemmere at give op på vejen. Men jeg vil egentlig også bare lige sige velkommen til alle vores nye medlemmer. Og hvis det var lidt rodebutik, det her, så beklager jeg. Men jeg tænkte, at det var måske meget godt for os alle sammen at forstå, at vi alle sammen ikke har så travlt. Eller som Henrik bare sige, du er langsomt travlt. Og så ses vi bare derude. Hej.